Ja, men goddag, de kan du silhuetter, som der ser med lige nu. Det er sådan i dag fredag, hvor der er selveste meetup, den kommer til at ske. Og det fucking regner. Men vi må prøve at se ting på lyset. Jeg bliver nødt til at købe en par ply simpelthen, for ligesom at kunne holde mig selv tør. Og så er vi så på vej dernede nu, og så må vi prøve at se, hvor mange der har tænkt sig at møde op. Og lige nu, hvad ser vi? Ah, der er et par stykker derovre. Der er et par stykker her. Vi ses igen lige lidt senere, når der er på, vi kommer lidt flere mennesker. Så møgnus! Der var ikke så mange, der var med. Det er lidt trist, så jeg tror nok bare, jeg går med. Ja, fuck det! Ja, selvfølgelig, vi er sgu da en hel masse mennesker her, jo! Yeah! Det bliver alligevel en succesfuld dag. Denne fredag, den 28. måned har vi nu. Ja, det er, jeg ved det ikke. Og der er allerede nogle mennesker, som... Der er allerede nogle mennesker, som har tænkt mig at give mig nogle gaver, hvis jeg kan håndtere situationen her. Kan du lige holde kameraet? Jo. Og du ikke løber med den, ellers så kommer jeg efter dig. Jeg løber med bror. En opuselig tingestværk. Det skal nok gå i handy. Surrør. Chokolade. Mælkechokolade. Hvorfor ikke hvid chokolade? Der var jeg ikke høre. Det er uacceptabelt. Ja, det er mig. Bacon. Jeg vil prøve at se til min 20.000 subscriber special, om jeg skal lave sådan en Dorothy-stil challenge. Okay. Finus, den vil jeg tage til mig, og se om jeg kan bruge dem til et eller andet. Tak fordi du kan holde kameraet. Vi vil prøve at se, om vi kan have noget sjovt. Vi kan prøve at se, om vi kan holde vejret ud, hvilket vi nok ikke kan de næste 15 minutter i hvert fald. Og så ses vi bare igen lige lidt senere. Møjlus. Og så med dansk fik jeg 12, som nogle af jer måske har set på min Facebook-side. Ja. Fordi jeg er så awesome til at snakke. Okay. Ja. Så badass Helge. Jeg prøver at se, om jeg kan lave en video af det. Så den dag, hvor Helge bliver badass. Så hvad så Helge? Skal vi prøve at se tingene på lyse side? Nej. Jeg skal ud og score nogle bitches. Lave noget kriminalitet. Because I roll that way. Undskyld, hejl om natten. Ja, og vi er ikke en chick. Kom så, Helge. Ja, ellers er noget. Nu kan jeg en glas vand. Jamen, jeg kan synge glas vand. Hvorfor vil folk gerne have, at jeg synger glas vand? Heldigvis er den kun sådan 30 sekunder lang, mens min sted. I alle mine livestreams, der er sgu synge den. Sådan hver 10 minutter, så kan jo tænke, at glas vand lagt i værk. Men vi kan synge den i kor. Ja. Okay, hey teksten. Jeg er da ikke katten. Hold jer væk, for det er kun den, der kan teksten. We roll that way. Jo, min herre, det kan jeg sagtens. Glas vand, dullen, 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 dun, dun, dun. Yeah! Nej, fuck that! Good way! Alle skal ud, som en agur. Har vi ikke lige en princip? Er det et omring? Hvad siger du? Du gør det, at du tænker i et omring. Ja, det er godt, du kan sagtens stå der, så du bare glemmer. Så ja, alle mennesker, der kan se mig nu, I får en gave. Jeg, der ikke kan se mig, fuck jer. mennesket med farverige ting. Det var faktisk lige før, jeg selv tog ind på, fordi jeg var lidt tvivl om, det begyndte at ringe. Har du nogen til at troede på, at jeg var helt vildt? Han kom først! Og det er som med tiden, så lærer man lidt omkring de forskellige måder, man kan redigere godt på osv. Nu har jeg jo været i gang i et år jo, med Jens' forum. Jo. Og det er sådan først nu, at jeg ligesom ser på, okay, nu begynder jeg at kunne gøre det godt. Jeg gik ikke tilbage på de gamle episoder, ligesom tænkte på, ah, det var ikke lige godt nok der, ej, jeg snakker for hurtigt, det var forkert redigeret, der er for store mellemrum mellem sætninger og så videre jo. Så, og så er det dit. Ja, og har du troet på nogle fiktive mennesker? Molle, julemand eller nisse? Jeg troede på dem. Ja, altså... Tro det eller jeg var engang barn. Ja. Så julemand har været en del af min barn. Ja, ja, altså noget, hvor du har fået op i sådan noget sådan. Darth Vader eller? Mor skænk mig min morgenmad. Cornflakes. Rollespil. Nå, altså, nej. Er det sådan noget, man tror på, per se? Det er simpelthen religionsmæssigt. Vi er samlet her i dag, for at vi skal tage afsnit. De er så orker, som der er blevet slagt til sidst. Nej, det har jeg andet end taekwondo, jeg engang gik til. Men ellers er det ikke rigtigt. Hvor langt sushi? Sushi, jeg elsker sushi. Specielt det, min far han laver. Det ved jeg ikke. Og så er så trikspørgsmålet der. Hey Jens, hvis du kan lide sushi, men du kan ikke lide rå fisk. Sushi er jo rå fisk. Åh, jeg kan ikke lide rå fisk. Ja, det kan vi egentlig godt prøve at lave en sektion. Jeg er jo super. Fantastisk. Ja, det er fast dem. Jeg er ikke lavet ud af
Det er for lidt, du ikke har lagt mærke til det. Og så blev vi færdige med meetup. Det må jeg sige, det var sgu noget af en god succes i hvert fald som min første meetup. Rigtig mange mennesker, der kom i hvert fald sådan, jeg tror nok, de fik 20-30 stykker eller sådan noget. Det kan selvfølgelig være en rimelig god portion i hvert fald. Og vi fik også snakket en hel masse. Det vi havde det hyggeligt, der fik taget nogle billeder, skrevet nogle autografer og så videre. Så må vi prøve at se, hvad der sker i min næste meetup, så jeg nok laver her på Sønderborg eller sådan på et andet tidspunkt. Vi må prøve at se, hvad der sker. Nu skal jeg i hvert fald bare hjem af, se om jeg kan skaffe mig en bus på lidt af stemme tilbage. Jeg har stået og snakket i næsten 2 timer med alle mulige mennesker. Så nok om det. Håber, I nød videoen. Tak fordi I så med. Husk, at du altid kommenterer på det. Subscribe, så kan vi se sammen næste gang. Jeg kan ikke alle de der outro der igen. Jeg prøver at finde ud af dem. Må jeg nu i hvert fald.